Sommerens store sportsbegivenhed, det bliver EM. Hvem glæder I jer særligt til at følge? EM i fodbold. EM i fodbold, ja. Jeg glæder mig til at se Helinus. For hvilket land tænker du på, at han skal spille? Jamen, jeg håber da på, at han kommer med som en af de sidste her til EM for Danmark. Og så bliver det Danmark, du satser på at få mest fornøjelse af at følge, eller? Vi skal sige Danmarks kampe, men jeg tror desværre ikke, at vi kommer til at vinde noget den her gang. Og så satser jeg altid på England, men de taber altid på straffer til tyskerne. Og hvad med dig, Niklas? Ja, det ved jeg ikke. Jeg holder selvfølgelig med Danmark. Jeg kan godt lide spansk fodbold. Det er sådan lidt forskelligt. Så jeg skal bare nyde fodbolden og nyde forhåbentlig en god finale med Tyskland. Og Danmarks gruppe med Holland, Tyskland, Portugal. Er det bare fodbold fra allerøverste klasse i alle de her kampe, eller hvad? Det er det jo. Altså, det bliver jo enormt svært for Danmark at komme videre fra den pulje. Men det er jo sådan nogle mesterskaber, det sker, der sker sensationer. Og det er jo kun, det er ikke kun tre kampe, men det kan godt lade sig gøre i sådan et system og overraske. Og så gå videre med en sejr nu og gøre noget nederlag måske, men det bliver mega svært selvfølgelig at gøre det. Har I et bud på en mulig EM-topscore? Jeg vil jo gerne sige Helinus, men jeg ved, at han ikke er udtaget endnu, så det vil det jo være svært. Jeg satser på, at Wayne Rooney han kulminerer den her gang. Jeg tror faktisk godt, at Fernando Torres kan overraske.